Pust dybt ind, hold pusten et øjeblik og slip den sagte ud. Forestil dig, at al lyden rundt der gradvis forsvinder. Støjen fra byen, summingen fra hverdagen, alt blækner bort. Vi er på vej til et sted, hvor stilheden ikke bare er fravær af lyd, men en fysisk tilstedeværelse. Et sted, som er så fremmed, så overvældende enormt og uforstyrret, at det kan virke direkte skræmmende ved første øjekast. Men frygt ikke. Ofte er det i det mest skræmmende og ukendte, at vi finder den reneste, mest uforstyrrede freden. I dag skal vi følge i fodsporene til Artemis 2, menneskehedens næste store sprang. Vi skal rejse dit menneskeødes blik sjældent når, til månens skjulte, mørke bakside. Det astronauterne vil møde derude, borten for jordens beskyttende glød, er et syn, som fryser blodet i årene på grund af sin absolute storslåethed. Du trænger ikke være astronaut for at opleve dette. Luk øjnene. Lad sindet dit flytte frit. Vi gør resten. Siden tidernes morgen har menneskeheden set op på nattehimlen og beundret månen. Vore forfædre spandt myter om dens glød, og vi har kartlagt dens lyse hav og mørke flækker med teleskoper. Men månen bærer på en enorm hemmelighed. På grund af et fænomen kaldt bundet rotation, viser månen altid det nøjagtigt samme ansigtet mod jorden. Den snurrer rundt sin egen akse i nøjagtigt samme tempo, som den kratser rundt planeten vor. Resultatet? En hel halvdel af denne fremmede verdenen har været skjult for menneskehedens øjne gennem hele vor eksistens. Det var først i rumalderen, vi fik vores første gryngede glimt af denne baksiden. Når forbereder Artemis 2C på at tage mennesker tilbage dit, længere ud i verdensrummet, end vi har været på over et halvt århundrede. De vil fly ind i en zone, der jorden forsvinder helt fra syne. Der borte findes ingen trøstende blå marmorkugle på himlen. Bare det uendelige, stjerneklare mørket. For at forstå, hvad som er så vakkert og samtidig så skræmmende med dette stedet, må vi dykke ned i detaljerne af denne skjulte verdenen. Vi forlader jordens atmosfære. Forestil dig, at du sitter i Orion-kapslen. Ristingen fra raketten har stilnet. Vi glider nå lydløst gennem det store intet. Her, i dette vakuumet, begynder den virkelige rejsen. Vi må knuse en vanlig myte med en gang. Verdensrummet er ikke tomt. Det er fyldt med usynlig energi, med solvind og fjern kosmisk stråling. Men for vores menneskelige sanser opleves det som det mest perfekte tomrummet, man kan tænke se. Mens jorden krymper bakkers og bliver til en lille skinnende blå perle, vokser månen se enorm i vinduet foran os. Dette er overgangen fra det kendte til det ukendte. Det er i dette øjeblikket astronauterne på Artemis 2 vil kende den sande vægten af afstand. En følelse af at være koblet fra alt de nogen gang har kendt. Denne overgangen er skræmmende, ja, men den er også dybt frigørende. Det er som at lege fra se en tung rygsæk efter en lang dags vandring. Alle jordiske problemer bliver mikroskopiske i møde med denne kosmiske skalaen. Men hvad sker, når vi krydser grænsen? Når Artemis 2 svinger rundt kanten af månen, sker det noget dramatisk. I det øjeblikket rumfartøjet passerer terminatorlinjen, grænsen mellem lys og skygge, kuttes al radiokontakt med jorden. Millioner af ton med solid månefjeld blokerer ethvert signal. Forestil dig dette. Du er 100.000 af kilometer hjemmefra, og pludselig bliver det helt stille på radioen. Ingen stemmer fra Houston. Ingen opdateringer. Bare dig, mandskabet og universet. Dette tapet af kontakt er det mest skræmmende øjeblikket af opdraget. Det er en isolation så total, at hjernen vor knapt kan rationalisere den. For at illustrere dette, tænk på følelsen af at dykke dybt under vand, da lyden af overfladen forsvinder, og du bare hører dit eget hjerteslag. Slik er baksiden af månen, en kosmisk dykketur ned i absolut stilhed. Men i denne stilheden finder vi en unik ro, en mulighed til at lytte til vores egne tanker uden verdens konstante støj. Mange tror, at månens mørke side altid er henlagt i stummende mørke. Dette er en udbredt myte, vi må aflive. Sandheden er, at baksiden af månen modtager nøjagtigt like mye sollys som forsiden. Den kaldes bare mørk, fordi den er skjult for vor kundskab, uset fra jorden. Når Artemis 2 flyr over denne siden, afhængig af fasen, kan den være badet i et blændende
intenst sollys, som er ufiltreret af nogen atmosfære. Forestil dig et lys så skarpt, at det kaster bæksvarte, knivskarpe skygger over et karrigt, gråt landskab. Og se dette sollyset træffe den uberørte overfladen for første gang med egne øjne, er et syn af ufattelig skønhed. Lys og mørke ligger sammen i et uendeligt spil af kontraster. Dette landskabet er ikke skræmmende, fordi det er ondt. Det er skræmmende, fordi det er så fundamentalt likegyldigt til vores eksistens. Det har eksisteret i milliarder af år uden os, badet i dette kosmiske lyset. Lad os se nærmere på terrænet, som åbenbarer se. Mens forsiden af månen er dækket af store, flatte, mørke lavasletter, som vi kalder Hav eller Maria, er bagsiden en helt anden historie. Den er et kaotisk arrevæv af milliarder af år med voldsomme kollisioner. Forestil dig et terræn, som har blitt bombet uafbrudt af asteroider og kometer siden solsystemets barndom. Det er krater ind i krater, rygger som rejser sig flere kilometer op, og daler som stuber ned i evig mørke. Det ser ud som en knust porcelænstallerken under et forstørrelsesglas. For Artemis-astronauterne vil det åse ned på dette landskabet føles som åse direkte ind i fortiden. De ser arrene fra universets voldsomme historie. Det minder os om, hvor skør vor egen planet er, og hvor heldige vi er, som er beskyttet af vor tjukke atmosfære, som brænder op de fleste indtrængere, før de når overfladen. Vi flyver nå over Sydpol Aitken-bassinet. Dette er en af de største, dybeste og ældste nedslagskraterne i hele solsystemet. Det er så enormt, at du kunne placere hele fjeldkæder fra jorden ind i det uden, at de ville nået op til kanten. For at forstå størrelsen, tænk dig et krater, som strækker sig fra London til Athen og er næsten 10 km dybt. Farven hernede er anderledes. Fjeldet er ældre, blotlagt fra månens dybeste skorpe. Det er skræmmende at tænke på kræfterne, som skabte dette hullet. En asteroide på størrelse med en stor by må have truffet månen med en kraft, som overgår alle atomvåben på jorden kombineret. Men i dag er det helt stille dernede. Den voldsomme energien har lagt sig for milliarder af år siden. Nu hviler det bare en tung, evig fred over bassinet. Det er beviset på, at selv efter ufattelig ødelæggelse vil universet altid finde tilbage til en tilstand af ro. Hvad skjuler se i dybet af disse kratræne? Når vi nærmer os polene på bagsiden, ændrer landskabet karakter. Her finder vi kratere, hvis bund aldrig, ikke en eneste gang på milliarder af år, har set lyset fra solen. Vi kalder dem regioner med permanent skygge. Temperaturen her falder til ufattelige minus 230 grader Celsius. Det er et af de kaldeste stederne i hele solsystemet, kalder ind overfladen på Pluto. I disse mørke afgrundene ligger hemmeligheder frosset i tid. Vanis, gamle krystaller, som blev bragt hit af kometer for eoner siden. Forestil dig, at du stirrer ned i et af disse kratrene fra rumfartøjet. Du ser ingenting, bare et svart hul, som slukker alt lys. Det er skræmmende, fordi det repræsenterer det absolutte mørket. Men det er også her håbet ligger, for denne isen kan en dag blive til vand og luft for fremtidige generationer af opdagere. Mens vi fortsætter rejsen, lad os snakke om støvet. Månestøvet på bagsiden har ligget urørt i en uendelighed. Vi må bryde myten om, at det er som sand på en strand. Månestøv, eller regolit, er skabt af mikrometeoritter, som kontinuerligt knuser sten over millioner af år. Uden vind eller vand til at slibe kantene, er hver eneste støvkorn som et mikroskopisk stykke skarpt glas. Hvis vi kunne se det på nært hold, ville vi se en skønhed i det brutale. Støvet fanger op lyset fra stjernene og glitrer næsten usynligt. For Artemis-opdraget repræsenterer dette støvet en teknisk trussel, en fare for instrumenter og rumdragter. Men fra vor trygge plads her, kan vi bare beundre det som et uendeligt tæppe af knust tid. Det er et bevis på den langsomme, men ustoppelige processen, som maler ned selv de hardeste fjeld i kosmos. Lad blikket hvile på månens horisont. I mangelen på en atmosfære er det ingenting, som spreder lyset, ingen dis, som mygger op konturerne. Horisonten bøjer sig mye skarpere ind på jorden, fordi månen er så mye mindre. Dette giver en intens optisk illusion. Landskabet ser ud til at stube ned i intet mye nærmere, end vi er vant til. Det kan give en følelse af at stå på kanten af verden.
For astronauterne kan denne skarpe horisonten virke klaustrofobisk og uendelig stor på samme tid. Hver detalje i fjeldet, hver lille grop, står frem med en nådeløs klarhed mod rummets svarte tæppe. Denne klarheden kan virke brutal for øjne, som er vant til jordens mygge luft, men den inviterer os også til at se ting nøjagtigt slik de er, uden filter, uden illusioner. Det er en renselse for sindet. Men hvad skjuler sig bak næste krater? Lad os rette opmærksomheden væk fra overfladen et øjeblik og se op. Når rumfartøjet er på baksiden, skærmet fra det intense lyset fra jorden og, i perioder, solen, åbenbarer selve universet se. Det er dette, som virkelig tager pusten fra astronauterne, og det som kanskje er det mest skræmmende af alt. Uden atmosfære til at forstyrre, uden lysforurensning, er himlen en kakofoni af stjerner. De blinker ikke, for blinking er en effekt af jordens luft. De stirrer ned på os, ubevægelige og gennemtrængende. Forestil dig en himmel så fyldt af lysende punkter, at det næsten er vanskeligt at finde mørket mellem dem. Det er en stjernehimmel, vi aldrig kan opleve på jorden. Det minder os om vor egen ubetydelighed, om hvor uendelig små vi er i det store kosmiske teatret. I hjertet af denne uendelige himlen, tværs over månens mørke bakside, strækker Mælkevejen sig ud som en pulserende elv af mælkehvidt glød. Siden vi er ude i verdensrummet, langt fra planetens skjold, kan øjet fange op detaljer i galaksen, som vanligvis er skjult. Vi kan se de mørke støvskyene, nebulaene, der nye stjerner fødes, de enorme molekylskyene. Og se galaksen, hvor fra udsiden af jordens kokon er som at se sit eget hjem fra afstand for første gang. Det fylder astronauterne med ærefrygt. Den enorme spiralen af milliarder af stjerner roterer lydløst rundt et supermassivt svart hul i centrum. Den skræmmende tanken er ikke mørket, men lyset. Det enorme antal verdener, muligheden for at vi kanskje ikke er alene, bliver en fysisk tilstedeværelse, som presser se mod vinduet i rumkapslen. Denne erkendelsen er et mægtigt værktøj for at finde ro. Vi må stoppe op ved fjeldets tinder. På kanten af nogen af de store kraterne på baksiden findes det fjeldtopper, som rækker ufattelig højt. Nogle af disse toppene, specielt nær polene, er badet i næsten evig sollys. Vi kalder dem toppene af evig lys. Tænk dig kontrasten. Mens dalen under er dækket af et 300 grader kaldt, evigvarende mørke, skinner toppen af fjeldet konstant. Dette lyset har uafbrudt kysset disse steinene i milliarder af år. For Artemis 2 er slike steder af enorm videnskabelig interesse, da de kan levere konstant solenergi. For os repræsenterer det et fyrtårn af håb i et ellers ugæstmildt landskab. Det er et bevis på, at selv på det mørkeste sted, vi ved om, findes det lommer af uendelig, uslukkelig lys. Og fokusere på disse lysende toppene kan hjælpe os med at roe tankene og finde et anker i det ukendte. Mens fartøjet driver lydløst videre, lad os adressere en anden myte. Forestillingen om, at fremmede civilisationer skjuler sine baser på baksiden af månen. Moderne kultur elsker ideen om, at det vi ikke kan se, må huse noget skummelt og fremmed. Men sandheden, formidlet af sonder og kartlægning, er både mere prosaisk og mere bemærkelsesværdig. Det er ingen baser der, ingen byer, ingen rumvæsener. Det er noget langt mere ægte, rå, ufiltreret geologi. Og i det ligger en dyb trøst. Vi trænger ikke opfinde monstre i mørket, når selve mørkets natur er så storslået. Landskabet er et vidnesbyrd om naturlovene, om gravitation, kinetisk energi og tid. Og acceptere fraværet af mytiske trusler, lad os slappe af og sætte pris på den virkelige magien. Universet slik det faktisk er, brutalt, vakkert og helt i balance. Lad os udforske anomalierne. Et af de mest fascinerende fænomenerne Artemis-astronauterne kanskje vil fange op på instrumenterne, er de magnetiske anomalier på baksiden, kendt som månevirvler. Uden et globalt magnetfelt, som jorden har månen i stedet små, lokale lommer og magnetisme. Nogle af disse skaber mærkelige, lyse mønstre i støvet, som ser ud som abstrakte malerier, tegnet af en usynlig pensel over hundredvis af kilometer. Forestil dig et spøgelsesagtigt slør af lysere støv, som slynger se over de mørke kraterne.
Videnskabsfolk tror, de kanskje er rester af gamle kometnedslag. For øjet er det som OC-universets egne tatoveringer på månens hud. Dette uforklarlige, subtile trækket ved landskabet tilfører et element af mystik, som forvandler det døde fjeldet til et lærred med ufattelig historie. Stilheden er total nå. Mens vi er dybt inde i baksidens skygge, er fraværet af jorden næsten et fysisk tryk. Astronauterne har ofte beskrevet en særskilt psykologisk følelse, når jorden ikke længere er synlig. Det er en blanding af dyb ensomhed og en næsten euforisk følelse af frihed. De er de menneskene i historien, som har været mest isoleret fra resten af menneskeheden. Tænk dig, at alle som nogensinde har levet, alle du elsker, alle problemer, al historie, befinder sig bag et stykke sten, som er tusindvis af kilometer tykt. Denne formen for isolation kan være skræmmende, ja, men den er også det ultimate fristedet. Ingenting fra jorden kan nå dem. I dette øjeblikket ejer de universet. Reflektere over denne form for ensomhed er den perfekte kuren mod hverdagens overvældende stress. Lad os fokusere på rumfartøjets skøre struktur. Derude på bagsiden af månen er kapslens tykke vægger det eneste, som beskytter astronauterne mod det totale vakuum og dødelig stråling. Det er en utrolig skør boble af liv og varme omgivet af et absolut fjendtligt miljø. Forestil dig lyden af viftene inde i skibet, den jævne duringen af livsopretholdende systemer. Det er lyden af menneskelig opfindsomhed i møde med et ligegyldigt univers. Denne kontrasten mellem det mygge, varme, pustende mennesket og det kalde, harde mørket uden for vinduet er dybt poetisk. Vi er små skabninger, som våger os ud i stjernenes territorium. Det er skræmmende, at vi hænger i en så tynd tråd, men samtidig fylder det os med en overvældende følelse af mestring og stolthed. Vi hører hjemme her, midt i mørket. Nå, se ud af vinduet igen. Se på farverne eller manglen på dem. Bagsiden af månen er i stor grad monokromatisk. Det er en verden af gråt, fra skinnende, lyst askegråt til dybe, kulagtige nuancer i kraterbundene. Det kan virke kedeligt for et øje, som er vant til jordens grønne skove og blå hav, men lad øjnene vende se til det. I denne manglen på farve træder teksturerne frem. Hver spræk, hver ujævnhed, hver skyggekaster bliver et lille kunstværk. Uden distraktioner fra prangende farver afslører overfladen sin sande topografi. Det er et mesterværk i minimalisme. Stiger på denne endeløse vidde af gråt er som se på et gigantisk tomt lærred, som inviterer sindet til hvile, til stoppe sin konstante søgen efter nye stimuli og bare være til stede. Vi må også forstå den ekstreme asymmetrien. Hvorfor er bagsiden så forskellig fra forsiden? Jorden har trukket og slidt i månens indre under dens dannelse. Skorpen på bagsiden er væsentligt tykkere end på siden, vi ser fra jorden. Derfor klarer det ikke magmaen fra månens indre trænge igennem og danne de mørke slettene, vi kender så godt. Bagsiden er et panser, et skjold, som har taget imod det tyngste bombardementet fra det ydre rummet, for at beskytte det skøre systemet mellem jorden og månen. Forestil dig denne skjulte halvdelen, som jordens stille beskytter. Den bærer arene fra kosmisk krigføring, slik at vi kan trives. Det er en næsten rørende tanke, at denne golde steinmassen har en slags formål, en skæbne om at stå imod universets kaos. Den kosmiske strålingen herude er en usynlig kraft, vi må forholde os til. Når solen sender ud voldsomme solstormer, kaster den farlige partikler gennem rummet. På jorden beskytter magnetfeltet os, og vi ser det som nordlys. Her, på bagsiden af månen, er det ingen beskyttelse. Rumfartøjet blev truffet af disse usynlige pillene af energi. Astronauterne har i tidligere opdrag rapporteret om et mærkeligt fænomen, når de lukker øjnene. De ser små, pludselige lysglimt inde i øjeæblet. Dette skyldes kosmiske stråler, som træffer synsnerven direkte. Selv med lukkede øjne samhandler astronauterne direkte med universets usynlige energi. Det er en direkte, næsten invasiv forbindelse til kosmos. Dette minder os om, at alt er koblet sammen på et dybere, atomært niveau, en skræmmende, men dybt fascinerende tanke. Mens Artemis 2 fuldfører sin bue rundt bagsiden, begynder noget at skie i horisonten. Rejsen gennem det uafbrudte mørket går mod slutten.
Det begynder som en næsten umærkelig lysning på den takkede, grå randen. Et subtilt skifte i kontrastene. Astronauterne ved, hvad som kommer, men ingenting kan forberede dem på den fulde emotionelle effekten. Den totale isolationen, den overvældende radiostilheden og synet af en ukendt verden har ændret dem for altid. De har opholdt sig i skyggernes dal, i stilhedens absolute centrum, og snart skal de vende tilbage til lyset. Følelsen i kapslen er fyldt af spænding og en dyb, ærbødig stilhed. De venter på, at universets største forestilling skal begynde på nyt. Vide, at lyset altid vender tilbage, uanset hvor dybt mørket føles, er en universel sandhed, som giver os ro. Vi nærmer os grænsen igen. Fartøjet svæver over krateret, som gradvist begynder at fange op små glimt af refleksion. En af de store udfordringer, astronauterne kender på kroppen, er fraværet af tyngdekraft kombineret med dette overvældende landskabet. Følelsen af at flyte, mens du ser ned på fjeld, som ser ud til at kunne knuse dig, skaber en mærkelig dissonans i hjernen. Det føles ud, som om man falder opover. Forestil dig at være vægtløs, mens et endeløst, arret landskab glider sagte forbi under dig. Det er den ultimate drømmen om at-fly, men sat til et teater, som er formet af voldelige kosmiske kræfter. Denne friheden fra tyngdekraftens bånd, mens man observerer universets urokkelige masser, giver os muligheden til at slippe taget i alt, som binder os fast til hverdagen. Pludselig sker det. Et enormt blændende udbrud af lys fylder vinduerne i kapslen. Solen bryder horisonten. Det er ikke som en solopgang på jorden med farverige skyer og en langsom overgang. Uden atmosfære bryder solen frem umiddelbart, hardt og ubarmhjertig. Lyset træffer det grå landskabet med en brutal kraft og kaster milelange, bliksvarte skygger på et brøkdel af et sekund. Kontrasten fra det dybe mørke til den ekstreme lysstyrken er næsten blændende. At opleve denne solopgangen er at bevidne fysikkens reneste kræfter i sving. Det er en påmindelse om solens ufattelige energi, den livgivende kraften, som varmer os på jorden, men som her fremstår i sin råeste, mest usminkede form. Men det største øjeblikket genstår. Ret efter at solen har brudt horisonten, kommer en anden himmellegeme til syne. Den rejser sig langsomt over de grå månefjeldene. Den er blå, fyldt med hvirvlende hvide skyer og dybe, mørke hav. Jorden. Jordopgangen er kanskje det mest ikoniske og følelsesladede synet, nogen menneske kan opleve. Efter at have været omsluttet af månens baksides totalt likegyldige tomhed, stiger hjemmet vort op som en oase af liv i det endeløse mørket. Alt vi er, alt vi kender, befinder sig på den lille kuglen, som hænger skør og sårbar i vakuumet. Dette synet, den uendelige afstanden vi har rejst, og skønheden i returen, er den sande essensen af Artemis-opdraget. At se jorden stige slik, er at føle universets puste. I samme øjeblik som jorden kommer til syne, sker det noget andet magisk inde i kapslen. Radiokommunikationen vender tilbage. Pludselig brydes den dybe, bundløse stilheden af stemmer. Gennem statisk støj høres kontrolcenteret i Houston. Orion, vi har der på radaren. Den menneskelige forbindelsen er genoprettet. For astronauterne kan lyden af et andet menneskes stemme, efter at have været på det mest ensomme sted i historien, være det mest trøstende, de nogen gang har oplevet. Stilheden var mægtig, men forbindelsen er livsnødvendig. Dette øjeblikket minder os om, at uanset hvor langt vi rejser ind i isolationen for at finde fred og ro, vil vi altid trækkes tilbage til varmen af fællesskabet. Stemmerne fylder tomrummet, og rejsen hjem kan begynde. Hvad tager vi med os fra baksiden af månen? Vi lægger bak os arene efter milliarder af år med kollisioner. Vi efterlader støvet, som er skarpere end glas, og kratrene, som aldrig ser lys. Men synet har brændt sig fast i mindet til de, som har været der. De har set universet nakken, strippet for atmosfære og farve. Den skræmmende uendeligheden har blivet et spejl for menneskets sjæl. Vi indser, at vi ikke trænger at bekymre os for de små tingene i hverdagen, for vi er alle passagerer på en liten stein, som suser gennem et uendeligt stort og ældgammelt mørke. Det at erkende denne skalaen giver en dyb, vedvarende indre ro. Vi er trygge. Universet er i harmoni, selv i sin kaotiske fortid. Du kan hvile nå.
Når vi nå sejler tilbage mod jorden, lad os dvæle ved en sidste tanke om baksiden. Mens vi snakker, akkurat nå i dette øjeblikket, er baksiden af månen akkurat slik vi forlot den. Lydløs, urørlig, mørk eller badet i blændende sollys. Den venter på os. Den venter på, at robotter og mennesker skal returnere, for at afsløre endnu flere hemmeligheder. Videnskaben vil grave i dybet for at finde nøgler til solsystemets dannelse. Men for os, på et personligt niveau, forbliver det et mentalt tilflugtssted. Når verden rundt der føles for brukkete, for overvældende, for lys, kan du bare lukke øjnene og teleportere dig tilbage til månens bakside. Forestil dig det kølige mørket. Kend på fraværet af lyd. Lad det enorme, ligegyldige rummet svælge stresset dit. Det fungerer hver gang. Tænk på tyngdekraften en sidste gang. Den er den usynlige tråden, som holder universet sammen. Det er tyngdekraften fra jorden, som fanger månen i dens bundne rotation, som skjuler baksiden for os i udgangspunktet. Samtidig er det månens tyngdekraft, som drar i havene vore, skaber tidevandet, og har været med på at skabe forudsætningerne for liv på planeten vor. Månens mørke side er ikke bare et sted, det er en essentiel del af et enormt maskineri, som giver os liv. Denne skjulte halvdelen er som roten til et træ, usæt i jorden, begravet i mørket, men absolut nødvendig for at grenene skal blomstre i lyset. At forstå denne sammenhængen giver en dyb taknemmelighed. Vi er barn af kosmos, og selv det mørkeste krater er vor vugge. Tiden bevæger sig anderledes derude, uden årstider, uden vejr, og med et landskab, som næsten ikke ændrer sig på 1 million år, står tiden næsten stille. For en observatør på baksiden er menneskehedens historie bare et uendeligt kort glimt. Romerrigets fald, pyramidene, fødslen af internet, alt har sket, mens et enkelt støvkorn ikke har flyttet sig 1 millimeter. Denne tidsforståelsen er det ultimate perspektivet. Når vi stresses af frister, af morgendagens forpligtelser, kan vi læne os på denne evigheden. Problemer, som virker uoverstigelige i dag, betyder ingenting på den kosmiske skalaen. Pust ind den kalde evigheden fra baksiden af månen, og slip ud alt hastværk. Lad tiden flyte frit, slik den gør i det store tomrummet. Lad os reflektere over fraværet af vejr. Ingen regn, ingen vind, ingen stormer har nogensinde vasket over baksiden af månen. Hvert eneste nedslag fra en asteroide efterlader et mærke, som bliver stående for altid, medmindre et andet nedslag sletter det. Det er et perfekt fotografisk minde om universets historie. Tænk på dit eget sind som baksiden af månen et øjeblik. Ofte lader vi negative indtryk blive stående som ubehagelige kratere. Men i modsætning til månen har vi en atmosfære af følelser og fornuft. Vi kan lade tidens vind og glæde viske ud de skarpe kantene. Vi er ikke låst i fortiden. Vi kan ændre landskabet vort. Observere månens frosne fortid kan give os modet til at hele vores egne indre landskab, til at fylde kraterne vore med lys. Mens Artemis tog nærmere se jorden igen, og atmosfæren forbereder sig på at tage dem imod, ændres landskabet gradvis fra kosmisk vakuum til den varme, beskyttende luften, vi kender. Varmeskjoldet vil tage af for friktionen, en gnistrende meteor i den mørke himmelen set fra jorden. De vender tilbage med kundskab om det skjulte mørket, men de bringer også med sig en fornyet kærlighed til lyset. Du kan ikke sætte pris på den varme brisen, lyden af fugler og det blå havet uden først at have set det totale, iskalde alternativet. Dette gælder også for os. Etter at have rejst gennem mørket, føles hverdagslivets enkle glæder pludselig uendelig mye mere værdifulde. Denne rejsen var ikke for at flygte fra livet, men for at lære os at elske det dybere. Rejsen går mod slutten. Jorden fylder nå næsten hele synsfeltet. De blå havene og grønne kontinentene kalder os hjem. Baksiden af månen har igen glidt ind i skyggen af vor opmærksomhed, tilbage til sin uforstyrrede dvale. Den ligger der som en stille vogter af natten. Skræmmende, ja, men mest af alt, tryg, storslået og uendelig vakker i sin stilhed. Vi har krydset det største mørket, lyttet til fraværet af lyd og kommet tilbage med et utvidet sind. Kanskje universet ikke er et skummelt, tomt sted likevel. Kanskje det bare venter på, at vi skal være stille nok til at høre dets sang.
Du er tilbage. Jorden er varm. Gravitationen holder dig mygt på plads. Det er trygt å sove. Og slik slutter vor rejse til det skjulte Riget Bak, vor nærmeste nabo. Vi har krydset Terminatoren, svævet over toppene af evig lys og dykket ned i kratere, hvor mørket har hersket siden tidernes morgen. Det Artemis 2 vil se på månens baksiden er skræmmende, en brutal, frossen og nådeløs påmindelse om universets ekstreme kræfter. Men som vi har opdaget, er det i mødet med dette skræmmende mørket, vi kan finde det reneste lyset. Det absolute fraværet af støj og kaos giver plads for en dyb indre fred. Vi håber, denne rejsen gennem stilheden har givet dig et nyt perspektiv, og kanskje en dybere ro, før du afslutter dagen din. Tak for, at du blev med os ud i mørket, og velkommen tilbage til jorden. Nå, som du har set uendeligheden, fortæl os, tror du vi er klare til at omfavne universets sande stilhed, eller skræmmer det dig fortsat? Del dine tanker, og lad stjernerne skinne over drømmene dine i nat,